Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Det bliver en hård kamp herude, som det var sidst. Det bliver mange dueller, og Horsens synes jeg har gjort det godt på det sidste. Det er godt, at vi ikke har fået skrabet så mange point sammen, men jeg synes alligevel, de er svære at spille mod. De er defensive, og de går til den. De har mange fysisk stærke spillere, spiller lidt mere simpelt med længere bolde, og så kører de ellers bare på. Så en svær kamp, hvor at vi skal ud og angribe kampen, og så er det ved at være på tide, at vi får nogle point på tavlen. Ja, det var lidt op og ned på det seneste. Nogle gode og dårlige halvleje, og senest en helt støbt præstation mod FC Midtjylland. Hvordan vil du karakterisere vores niveau lige i øjeblikket? Man må sige, at vores forår har simpelthen ikke været godt nok. Der må vi kigge ind af som klub og som spillere her, at der har vi ikke præsteret. Jeg synes, at tegningen har været okay i et længere stykke tid, men det kan vi bare ikke gemme os bag mere nu. Nu skal der nogle point på tavlen, og jeg er egentlig fuldstændig ligeglad med, hvordan præstationen er. Nu handler det om at få styr på det her, og specielt bag til synes jeg, vi leverede en god præstation mod Midtjylland, og det var godt at se. Så jeg håber på, at vi kan komme ud og vise lidt den samme intensitet, som vi havde mod Midtjylland, og være stå godt nede bag i, og så skal vi selvfølgelig være endnu skarpere, når vi får chancerne. Og vores eneste hjemmekamp herude på Sydbank Park, det var også mod AC Horsens. Er det noget særligt, du husker den kamp for? Ja, Eko, det var helt magisk, det mål, han laver. Det tror jeg sgu ikke, jeg har set før. Det er meget sjovt nu. Det var måske ikke lige så sjovt i øjeblikket, da han havde det skidt, men det har vi da grin i dag nu. Så det var en god start, vi fik der. Men ellers så husker jeg den for en sindssygt god første halvleg, hvor vi bare kommer bullerne og lynhurtigt får lavet to mål, som gjorde os komfortable, og så blev den fightet hjem i anden halvleg. Så det kunne meget vel være det samme billede, specielt med den anden halvleg, hvor det bare er ren fight. Ja, så kom du også selv på tavlen i den kamp, og du har generelt været ganske farlig her i offensiven her i foråret. Er det den gamle angrebsnæse, der er ved at forfærde den et eller andet? Ja, jeg skulle åbenbart lige i gang. Så ja, jeg håber da på, at jeg kan bidrage med lidt mål her på slutningen af sæsonen også.